Velkommen til Webkirke i dag. Jeg håber, at du sidder godt og er forberedt på en interessant gudstjeneste. Inden vi går videre med programmet, så tænker jeg, at vi bøjer hovederne i en kort bøn, så vi kan invitere Gud til at være iblandt os. Kære far i himlen, vi vil takke dig for, at vi kan samles og tilbede dig på denne måde. Der er mange måder at tilbede dig på, og det her er så et af dem. Jeg beder dig om, at du vil være midt iblandt dem, der laver programmet, og at du også vil være ud i de små hjem, hvor der er folk, der lytter og kigger, og gerne vil have noget, der kan inspirere og give kræfter til de kommende dage. I Jesu navn. Amen. Inden vi går videre, skal vi have to sange. Det er salme nummer 217. Vi har et håb, og efterfulgt af et musikstykke instrumentalt. Thank you.
Dagens skriftlæsning, den finder vi i det Nye Testamente, og det er i bogen Apostlenes Gerninger, som jo handler om starten på den nye menighed, efter at Jesus var taget til himlen. Og den finder vi i kapitel 17, og vers 22 og 23. Så stod Paulus frem midt i Areopagos forsamlingen og sagde: "Højt ærede mand her i Athen, jeg har lagt mærke til, at I er meget interesseret i åndelige spørgsmål. Da jeg spacerede gennem byen, så jeg de mange religiøse symboler, som I bruger i jeres gudstyrkelse. Der var blandt andet et alter med inskriptionen for en ukendt gud. Den gud, som I dyrker uden at kende ham, ham vil jeg gerne fortælle jer om." Og derefter kommer en interessant drøftelse fra Paulus. Så vi skal prøve at besvare spørgsmålet, om mennesker har brug for en gud. Og det vil dagens prædikant, Jan Gunnar Vold, dele med os. Skal vi bøje hovederne i bøn, inden vi giver tiden til ham? Kære far i himlen, vi vil bede dig om, at du vil bruge dagens prædikant som dit talerør. Og vi beder dig om, at lige meget hvad han måtte sige, at du må lukke vores ører op, sådan så vi kan tage imod lærdom fra dig, som kommer fra dig på det åndelige plan. Vi beder dig om, at du vil være blandt os, og vi takker dig for, at du altid er det, når vi beder om det. I Jesu navn. Amen. Har du brug for en elbil? Har du tænkt tanken måske nogle gange? Det kunne være rart at have en elbil. Har du lyst til at have en elbil? Det kunne godt tænkes, men har du behov for det? Nej, måske ikke. Eller måske ja. Jeg ved ikke. Men i Danmark så har vi det på samme måde, når vi har spørgsmål om Gud og om troen. Har du brug for det, tænker vi. Har du brug for Gud? Har vi virkelig brug for Gud i 2023? Vi kan bede en bøn, som hedder: Fader vår, du som er i himlen, hvorfor har vi overhovedet brug for dig? Jeg kan godt huske en historie, jeg oplevede for mange år tilbage, da jeg var ude og sælge bøger i min grønne ungdom i Norge, oppe i Trysil-området, som mange af jer måske har været på ski nogle gange. Og jeg bankede på en dør, og der åbnede døren åbnet, der var en mand, som stod der, og han fortalte, at han var en lærer, og jeg, i samtalens løb kom det frem, at han troede ikke rigtigt på Gud. Og jeg tænkte mig en gang i min iver, jamen her har vi virkelig en chance til at være et vidne og fortælle om disse storslåtte bøger, som jeg gerne ville sælge til ham. Og jeg fortalte om alt det, han kunne få ud af disse bøgerne med at få fred og ro, og det kunne give han opmuntring i livet, og alle mulige forskellige ting. Og så siger han helt til sidst: ved du hvad, kære ven, jeg tror ikke, jeg skal købe din bog, fordi jeg har alt, som du har fortalt om, på forhånd. Og jeg blev altså virkelig lidt nedslået, da jeg gik fra det hus der, og jeg tænkte på det siden. Hvordan kan det være, at et menneske kan leve godt, være lykkelig og glad og have det rigtig, rigtig godt i livet uden en Gud? Har man ikke brug for Gud, tænkte jeg. De fleste mennesker på et gymnas, hvis du går på et gymnasium i dag, eller en skole, hvor som helst i Danmark, så er det meget svært at finde nogen, som tror på en Gud. Og hvis du slår en ring rundt dit nabolag, så vil du have meget svært med at finde nogle mennesker, som tror på en Gud. Jo, altså bortset fra, at de siger, jamen jeg tror, der er et eller andet, men på den måde, som måske du tænker om Gud. Det er ikke almindeligt i dag i Danmark, desværre. En undersøgelse i 2019, det viste i Danmark, der det viste, at 51% har en salmebog derhjemme i huset. 48% de tror på en dybere mening med livet. 44% de beder eller mediterer af og til. Og så kommer vi ned på 37%, som svarer, at de tror på Gud. Hvad nu, hvad end mener med ordet Gud?
Så jeg ved ikke, i dag er det måske endnu længere ned. Det er måske meget naturligt for dig og for mig at tro på en Gud, fordi det er længe siden vi har grebet fat i den tanke. Vi ser, at Danmark er et kristent land, og vi har en folkekirke, og det er jo en rigtig god ting. Og vi har et kongehus, som værner om tingene. Vi har et samfund, som er bygget op omkring dette gudsbillede. Men mennesker i dag, har de brug for en Gud? En personlig Gud? Ah, nej. Kan de leve vel uden Gud? Ja, til sydenlandene. Så hvordan hænger det sammen? Og hvordan kan jeg som en troende tænke omkring dette? Fordi kan jeg bringe noget til et menneske, som har alt? Spørgsmålet det røber jo, at vi er i Skandinavien. Fordi hvis vi var et andet sted i verden, så ville man tage det som en fuldstændig selvfølge, at Guds bilde var levende i kulturen. I Danmark så vælger vi nemlig efter behov. Og du kan vælge ofte, om du vil have en mini-udgave, et abonnement, du kan have en midi-udgave eller en maxi. Altså vil du have premium-udgaven, så koster det lidt mere. Det er sådan, vi vælger i Danmark. Vi vælger fra alle hylder efter det behov, vi har. Og når behovet for en Gud ikke melder sig, jamen så fravælger vi bare en Gud. Så enkelt er det for mange mennesker. Ja, for de fleste mennesker. Så valget i Danmark for en Gud, det er behovsrelateret. Hvis du nu er syg for eksempel, eller hvis du er socialt utilpasset, eller du har problemer på en eller anden fasong, kommer ud for en ulykke for eksempel, eller kommer i livskriser, det kan være fattigdom, det kan være krig og elendighed, det har vi ikke rigtig i Danmark lige nu, men når mennesker kommer i en situation, hvor det ikke går så godt, så melder behovet sig for en Gud. Og vi kan frigøre mennesker fra mange dårligdommer. Og så kan vi sige, her har du Gud, som vil være med til at hjælpe dig. Det virker bare ikke alltid. Og specielt ikke her i Danmark. Skal vi med andre ord fratage mennesker noget godt, for at de skal få behov for en Gud? Skal vi ønske os krig og nød og elendighed, for at mennesker skal få behov for Gud? Bliver vi nødt til at promovere askese og jobsliv, for at mennesker skal få en tro på, at der er noget større, og at de har brug for noget større? Jeg ved ikke, om det er den rigtige måden at gøre det på. Det er korrekt, at omstændigheder godt kan være Guds anledning. Og vi finder i Matteus evangeliet, at Jesus faktisk brugte en sådan anledning. Og der står i Matteus 8, 5, da Jesus gik ind i Kapernaum, så kom en officer hen til ham og bag, Herre, min tjener ligger lammet derhjemme og lider forfærdeligt. Han sa til ham, jeg vil komme og helbrede ham. Men officeren sagde, Herre, jeg får ringe til, at du går ind under mit tag, men sig blot et ord, så vil min tjener blive helbredt. Så behovet for at løse et sådan familieproblem, det blev her Jesu anledning til dette menneske, denne officeren. Det kan godt være, at officeren havde en kendskab til Gud på forhånd, men han var ikke tilhænger af Gud måske på den måde. Men han havde et problem. Han havde behov for Gud. Han havde behov for helbredelse til sin tjener, og så vendte han sig til Gud. Men hvis Gud kunne svare på et behov, når vi har det svært eller vanskeligt, så bliver jo kun Gud for de svage. Så bliver jo det en Gud for de svage mennesker. Og så er det jo meget svært at gå ud i Danmark til succesrige mennesker og fortælle, at de har brug for en Gud. Kan vi overhovedet vise Guds eksistens? At han eksisterer? Nej. Det ved vi ikke så meget om. Jo, du oplever det, du erfarer det, og du ved det, og du tror det, og du er fuldt bevidst om det. Men hvis du spørger andre mennesker, kan du vise mig Gud? Så siger de, jeg kan ikke se ham. Jeg kan ikke få øje på ham. Og vi må jo erkende, at den kristne og den, som er ikke kristen, de er lige gode på en eller anden fasong, når man dykker ned i tingene. For du kan ikke matematisk vise, at der er en Gud.
Men så kan man sige, når du spørger, hvad ligger der bagen for dette? Hvad ligger der bagen for dette? Og når du driller helt ned i den sidste materie, så er det, at menneske uden Guds tro vil sige, der er intet. Det er det store intet, eller jeg ved ikke, hvad der så er. Og det er her, du og mig, vi kan sige, der findes begrebet Gud. Nu, hvad man lægger i dette begrebet, det er jo så forskelligt. Men i hvert fald er det en begrundet grund, vi bygger vores tro på. De fleste mennesker, de har et behov for at se livet i en større sammenhæng. Hvis du spørger din nabo, så vil han nok sige, ja, men der er mere mellem himmel og jord end det, jeg tror. Og der er sikkert et eller andet, og der er nogle engle, og der er nogle ånder, og der er et eller andet, som bevæger sig, og vi ved ikke helt, hvordan det hænger sammen. Men noget andet end det, vi ser, tager og føler på, det må der være. De fleste mennesker, de har en eller anden idé om min stilling i en verden, i et univers med andre kræfter. Paulus i Athen, han greb fat i nemlig dette. Fordi han gik rundt, og så så han på, hvad mennesker havde lavet af forskellige skulpturer og søjler og inskriptioner. Og så er det, han siger, når han står frem der, Paulus, i Apostlenes Gerninger, vi læser i det 17. kapitel, vers 22, hvor Paulus han stod frem på Areopagos, og så sagde han, Athenere, jeg ser, at de på alle måder er meget religiøse. Ligesom danskerne. Altså, vi ved, at der er noget mere i tilværelsen. Vi ved bare ikke, hvad det er for noget. Og vi har ikke rigtig grebet fat i det. Da jeg gik rundt, siger Paulus, da jeg gik rundt og så nærmere på jeres helligdomme, så fandt jeg også et alter med indskriften for en ukendt Gud, eller til en ukendt Gud. Vi ved, at der er noget mere her i Danmark. Vi ved, at livets ramme er større, men vi ved ikke rigtigt, hvad det er for noget. Så det er sådan til en ukendt Gud, ligesom det var på Paulus' tid. Og så er det, at Paulus han siger, det I således ærer, eller omtaler, eller er optaget af, uden at kende det, det er det, jeg forkynder jer, siger Paulus. Begreber som kærlighed, trofasthed, selvopoffrelse, samvittighed, alt dette, det sætter vi pris på. Det sætter vi også i Danmark pris på. Og vi kender det. Og vi kan godt afskille det onde fra det gode. Og så siger Paulus, men jeg kommer for at fortælle jer, hvordan det hænger sammen, eller hvordan det kan hænge sammen for dig. For jeg kan jo ikke bevise det matematisk, men jeg har en fortælling og et vidnesbyrd, jeg gerne vil give dig. Så Paulus, han insisterede ikke via argumenter. Han fortalte Guds fortælling til dem. Og der ligger min opgave. Jeg skal ikke overbevise mennesker matematisk. Jeg kan ikke vise og tegne og sige, der er Gud. Men jeg kan give en fortælling, at dette er tilværelsens Gud. Fordi jeg måske har oplevet det. Når et menneske, som ser, at troen kan være større end det, som jeg oplever til daglig, så er det, at den bibelske fortælling pludselig går ind og giver mening. Har jeg et behov for Gud? Mig, altså, har du et behov for Gud? Har du behov for Gud? Med en gang tænker du, jamen, er jeg syg? Har jeg så brug for Gud? Er jeg nedtrykt? Har jeg brug for Gud? Hvordan hænger det sammen i dit liv? Har du brug for Gud? Da jeg var barn, så kunne jeg ikke forstå, hvordan mange mennesker i kirken skulle nedgøre sig selv. Eller da jeg var ung, skulle jeg rettere sagt sige. Jeg var ligesom fremadstormende, ung mand med kræfter. Og jeg så mange af de menigheden, som de nedgjorde sig selv. De var så syndige og så dårlige, og de havde så brug for Gud hele tiden for at næsten puste. Og jeg tænkte, hvad er det for noget? Altså, jeg føler mig virkelig livagtig. Har jeg ikke brug for Gud så? Skal jeg gøre mig så svag og så ubetydelig og så dårlig, før jeg får brug for denne Gud? Var der ikke plads til mig også? Paulus han skriver videre, eller han siger videre, Gud, som har skabt alt, med alt hvad den rummer,
Han som er herre over himmel og jord, han bor ikke i templer, bygget av hender. Heller ikke lar det Gud seg tjene av menneskehender, som om han trengte til noe. Det er ham som giver liv og ånde til alle ting. Gud lar ikke dukke til etter med oss. For meg så er Gud forklaringen på livets sammenheng. Livspusten kan du ikke forklare. Du kan ikke genskape den. Du kan ikke få noe som er dødt til å blomstre opp igjen. Jeg kan godt reparere bilen min uden Gud. Jeg kan godt være glad og lykkelig, også uden Gud. Alt dette er jo akademisk. Men når jeg lytter til den bibelske fortelling, så forstår jeg faktisk at spørsmålet skal vendes helt på hodet. Har du brug for Gud? Nej, du skal si, har Gud brug for dig? Det er den bibelske fortelling. Det er Gud som har brug for menneske. Hele Bibelens fortelling går ut på dette nemlig, hvor Gud sier, Adam, hvor er du hen? Og i Jesajas boken, der skyder en kvist fra Jesajas stup, et skudd gror frem fra hans rot. Eller Johannes 17, Fader, jeg vil at hvor jeg er, skal også de som du har givet meg være hos meg. Johannes 14, jeg kommer igjen og tar jer til meg, for at også I skal være der hvor jeg er. Åpenbaringen 21, nu er Guds bolig hos menneskene. Han vil bo hos dem, og de skal være hans folk. Og Gud selv skal være hos dem. Og Johannes 3, 16, som du godt kender. For således har Gud elsket verden. Hva er det vi ikke forstår? Har du bruk for Gud? Er det fordi det skal fylles noen behov hos deg? Nei, Gud har bruk for deg. Gud ønsker deg. Gud er den som virkelig setter alt på spill og går ut av sin komfortzone for å finne deg. Du har sikkert sett en film, sånn Hollywood-film med en happy ending og lommetørkle og så videre, hvor du ser dem på stasjonen hvor de har faktisk sagt farvel og vedkommende tror at det ikke er noe mer, og så kommer den andre løpende i slow motion, og de kaster seg om armene til hverandre, og man sitter der og sier, åh, hvor er det bare godt, de fant hverandre. Vet du at det er sånn? Det er på den måte at Gud nok har det. Det er den bibelske fortelling. Gud, han er på jakt efter deg. Han ønsker å løpe og omfavne deg. Det er hele den bibelske fortelling. Det er det det dreier seg om. Ikke hvorvidt jeg har behov for Gud, fordi jeg er svag. Han vil være sammen med deg. Det er personlig, det er intimt. Han vil ha et liv sammen med deg. Han vil spise sammen med deg. Han vil være i fellesskap sammen med deg. Han er den som hele veien gjennom hele den bibelske fortellingen sier til meg som menneske, jeg elsker deg, jeg vil at du skal være sammen med meg fordi jeg har skapt deg. Det er her jeg finner livets mening. Det er her jeg finner trøst. Det er her jeg finner retning i livet. Her finner jeg forklaringen på tilværelsen. Det hele er frivillig, men det er mitt valg, og det er ditt valg. Velger du også dette? Velger du den bibelske fortellingen at Gud har bruk for deg? Og i respons vender du deg som blomsten mot solen, og du er takknemlig for at han er der, også for deg. Skal vi be det sammen? Vi ber deg nå, Herre, for alle som er rundt skærmen. Du ser vårt hjerte. Du ser vår svaghet. Du ser hvordan vi kjemper med tvil. Du ser hvordan vi kjemper med sykdom. Du ser hvordan vi noen ganger har svært med å finne vår plass i livet. Vi ber deg om at du må åpenbare deg for oss. Vi ønsker å se hvordan du strekker ut til oss mer enn vårt behov tilsier. Fyll oss, Herre, med din ånd, så vi kan se behovet for å bli renset for egoisme, selvrettferdighet, og så vi kan strekke oss ut til den som lider, den som har det svært, og således være en styrke for vår omgangskrets og vår familie. Styrke oss i troen på deg, Herre. La Webkirke få lov til å bli det digitale fellesskap hvor vi kan være sammen her omkring ditt ord og føle oss hjemme.
Det beder vi om. Amen. Må Herren velsigne dig og bevare dig. Må Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Må Herren løfte sit ansigt imod dig og give dig fred. Tak for prædikenen, Jan Gunnar. Nu skal vi lytte til en sang. Den hedder Alene i håb til Gud. Og hvis du vil følge med den i salmebogen, så er det nummer 382. Alene i håb til Gud.
Så tak for nu i denne omgang. Vi går videre til næste punkt i programmet. Og hvis vi skal sige noget andet, så er det, at man ikke blot kan kigge det her en gang imellem eller ugentligt, men der er noget, der hedder dagens bibelord, man kan kigge dagligt. Men vi er også tilbage med gudstjeneste næste uge kl. 11. Hvis man har input, man gerne vil dele med os, så kan man sende en mail til os på kontakt@webkirke.dk med både bønneønsker, men også input til, hvad man måtte have af tanker omkring programmerne. Så tak for, at I lyttede med. Hvor er det godt, at du er til stede her. En omgang kirkekaffe igen. En 15 minutters lille samtale, hvor jeg har besøg af Michael og mig, Jan Gunnar, hvor vi skal være sammen med dig. Vi skal læse en bibeltekst sammen, og så skal vi knytte nogle tanker til dette. Og det bliver ikke en teologisk udledning, fordi det er jo ikke en kirkekaffe. Det vil sige, det er sådan en lille uformel samtale, nogle tanker, nogle refleksioner osv., efter man har været vidne til en gudstjeneste. Og det håber jeg også, at du har været her på Webkirke. Så med andre ord, det er dejligt, at du også hænger ved her nu. Michael, vi har jo en bibeltekst, og den handler jo om dette med behovet for Gud. Ja. Og vi skal langt tilbage i Bibelen. Hvor skal vi hen? Jamen, vi skal til den bibelske sangbog. Den bibelske sangbog, okay. Ja, eller salmebog. Salmebogen, ja. Og det er jo en af de bøger, som måske lidt mere end de andre, er en bog, der er til Gud. Altså, det er salmer, der er skrevet af mennesker til Gud. Så, ja. Så det er lidt mere dialogen den modsatte vej. Okay. Vi regner selvfølgelig også med, at de er inspireret af Gud, ellers er de nok ikke kommet med, men det er, de går lidt den anden vej også, hvor vi snakker til Gud, eller synger til Gud. Den der salmebogen, som du synger fra nogle gange, ja. Hvor mange salmer er der i den? Jamen, der er faktisk 150 salmer i den bibelske salmebog. Ja, i den bibelske, men den normale, den som... Og folkekirken, ja, folkekirken har 6, ja, jeg kan ikke huske det, 600 eller andet. Ja. Ja. Så det er lidt mere end salmenes bog, eller Bibelens salmebog. Ja, det er nok de udvalgte gode, altså okay, evergreens, eller hvad man kalder sådan noget. Okay. Ja. Jamen, skal vi ikke lige tage den teksten, vi har for i dag? Så, ja. Og så, Jamen, det er salme 1, så vi begynder bare forfra. Helt forfra, du. Ja. Og den her, den har ikke nogen introduktion. Der er mange af dem, der har en introduktion ikke, fra David. Det er ikke 10 vers, du læser nu? Nej, det er kun 6. Okay. Den er ikke så langt den første. Lykkelig den, som ikke vandrer efter ugudeliges råd, som ikke går på synderens vej, og ikke sidder blandt spottere, men har sin glæde ved Herrens lov og grunder på hans lov dag og nat. Han er som et træ, der er plantet ved bækken. Det bærer frugt til rette tid, og dets blade visner ikke. Alt, hvad han gør, lykkes for ham. Sådan går det ikke. De ugudelige, de er som avner, der blæses bort af vinden. Derfor står de ugudelige ikke fast ved dommen, syndere ikke i retfærdiges forsamling. Herren kender de retfærdiges vej, men de ugudeliges vej går til grunde. Okay. Godt. Michael, nu skal vi ikke lave for meget reklame, men jeg ved, at du kører Tesla. Ja. Og det kører godt for dig så? Det er ligesom, vi har læst nu. Altså, du er ikke blandt de ugudelige. Det kører bare. Jeg prøver i hvert fald at køre grønt. Okay. Ja. men når det står her, at altså hvis du er på Guds side, så går det godt. Hvis du sådan kører lidt i grøften, så kører det ikke så godt. Nej. Hvad skal vi sige om det? Er det rigtigt? Passer det i 2023? Det kommer an på, hvordan vi tolker det. Ja.
Fordi jeg tænker lidt det her med, at vi kan jo godt tage den sådan helt bogstaveligt og sige, okay, ja, okay, ja. Hvis man tror på Gud og en kristen, jamen så går det da godt, og hvis man tror rigtig meget, så går det da rigtig godt, og hvis du tvivler lidt, så går det knap så godt, og hvis du har vælt Gud helt ryggen, jamen så går det så ikke så godt. Mm. Men det er jo bare ikke den verden, vi lever i, og det var det jo så heller ikke dengang. Så hvad er det, der går godt? Er det din finansielle status? Er det dine materielle værdier? Er det din åndelighed? Hvad er det, der er tale om her, når man det lykkes for den, som kender Gud? Der er jo mange brikker, der kan komme i spil der. Ja, jeg kan vide, om det er den spådom, det han siger her, eller den... Nej, jeg tror heller ikke, det er noget, der går i opfyldelse. Men der er noget, der siger, at der er jo undersøgelser, der siger, at hvis man er troende, så lever man længere. Ja, måske har det sammenhæng med alle mulige andre ting, med hvordan man spiser, hvordan man behandler andre mennesker, og hvordan de så også behandler en. Så der er jo nok mange ting, der kan komme i spil. Altså hvis man spiser gulerødder, så lever man længere. Måske. Hvis man kun spiser gulerødder, så er jeg ikke sikker på, at man lever længere. Men problemet er jo, at jeg kender der folk, som både det man siger, ryger og drikker og lever usundt på alle mulige måder, og de lever til de 100. Ja, der er mange ting, der kommer i spil. Så det er ikke en entydig regel, at liksom, hvis du bare kører de rigtige principper, så går det dig godt i livet. Eller? Nej, altså det er jo ikke sådan så, at... Det er jo, Gud, det, er jo det, der står i salmen. Ja, Gud er jo ikke en automatisk funktion, der gør, at hvis du beder en bøn, og du tror på ham, så kommer der per automatik en velsignelse og et langt liv. Altså, der er jo rigtig mange andre ting, der spiller ind. Der er også andre mennesker omkring os, som spiller ind. Der er den måde, vi forurener livet omkring os med, hvordan vi spiser, og hvordan vi kører, og hvordan vi dyrker vores afgrøder. Så Gud er jo ikke den eneste faktor. Vi kan også selv være med til at ødelægge det. Men jeg synes bare, det som... Der står de salmevers, som vi har læst nu, så synes jeg, at det er lidt sådan et enten eller glansbillede. Altså så måske kan det være en slags Davids ønske om, hvordan ting burde hænge sammen. Mm. Og en forkyndelse for ham, liksom for andre. Ja, eller også taler han i et helt andet perspektiv, end vi gør. Fordi hvis han taler om, at det går os godt på den lange bane, i stedet for i vores korte liv, med vores fysiske liv her og nu, hvis vi taler om det evige liv, altså der er jo mange ting, som det kan handle om. Og jeg tror ikke på sådan en fremgangsteologi, at hvis man tror på Gud, jamen så går det en godt. Det tror jeg heller ikke. Det virker heller ikke som om, at Bibelen gør det. Hvis man kan tage det ud af konteksten, så kan det måske godt. Ved du hvad, der er en sætning her. En sætning. Mm. Og jeg tror, hvis man hørte præsten sige den hele tiden, så altså, alt, hvad han gør, lykkes for ham. Ja. Altså, den som er på den rigtige side. Mm. Og så kommer jo, altså i dag er det meget populært med politik også, altså det, enten er du der, eller så er du der. Altså, så alt lykkes for dig, hvis du er på den rigtige side. Ja. Og det er der jo kristne, som mener, altså sådan fremgangsteologi og så videre. Ja, jeg køber den ikke helt. Nej, du køber den ikke helt. Nej, det gør jeg ikke. Altså jeg tænker, det her det er jo en salme til Gud. Og nu ved vi ikke, om det er David, der har skrevet den, eller hvem der er den. Nogle af de andre salmer, der står der, det er David, der har skrevet den. Men hvis vi nu tager et større perspektiv og siger, jamen det handler ikke om den korte bane, det handler ikke om vores helbred og vores materielle velstand. Det kan godt være, at Gud velsigner os, men det kan også godt være, at han... lad os leve i vores i det miserat, som vi selv skaber. Men måske er det et større perspektiv, der skal med. Og du kommer lige i tanke om, nu har vi det jo fint i Danmark, egentlig. Altså, det er en sådan rimelig balance mellem
om det går godt eller dårligt. Mm. Altså sådan, vi skal helst være sådan lige midt på vejen. Altså ikke, det må for alt eller ikke være for godt. Ja. Så bliver man liksom sådan. Men hvad med andre steder i verden? Mm. Jeg tænker på, kan det være, at nogle mennesker tiltrækkes af den kristne kirke, fordi der er der succes? Mm. Altså, ja. Sådan, det bliver en masse tilstrømning, fordi der ser man, at det er liksom fremgang. Jamen, personlig det kan, rigdom. Altså, jo, og vi mennesker, vi har jo med at tiltrækkes af, om det er guruer, ja, eller succes, ja. eller andre ting. Jeg tænker måske, at noget af det handler også om, hvad er det indre velvære? Ja. Altså, hvor får vi etik og moral fra? Ja. Hvad er det for nogle ting, som ligger til bund for vores liv? Og hvis jeg tror, at mit liv er sikret, at det ligger i Guds hånd, om det så går godt eller skidt, det kan stadigvæk ligge i Guds hånd, og han kan have styr på det ind i evigheden og efter. Og det kan jo give mig en ro. Ja. Hvorimod, at hvis jeg ikke ved, hvad der sker, eller måske tænker, at der kommer en dom, eller et Armageddon, eller naturkatastrofe, eller et eller andet, som er det, der er fremtiden, så giver det jo mig en utryghed, og det, det er jo ikke noget, der gør lykke. Altså, usikkerhed på alle mulige måder er det jo med til at skabe ulykke, eller i hvert fald ikke skabe velvære. Ja, ja. Måske var forfatteren inde på, altså det er jo poesi. Mm. Altså måske, vi vil jo alle sammen gerne give det bedste til vores børn, og ellers vores venner og de vi er sammen med. Det er en slags inspirationstale, mere end måske en slags universel regel for at, tror du på Gud, så går det godt, tror du ikke på Gud, så går det skidt. Mm. Men det bringer mig lidt til det spørgsmål, som faktisk er rigtig træls at finde svar på det. Mm. Jamen, hvis ikke det går godt for mig, er det så fordi, at jeg har ikke fundet favør hos Gud? Og det gør Jesus jo rigtig meget op med, ja. Fordi det var en helt almindelig tankegang, ja. Både på hans side, og det er det også i dag, ja. At hvis jeg ikke bliver helbredt, eller hvis jeg har sygdom, jamen er det så fordi, at jeg har vendt Gud ryggen, eller hvad kan det være? Ja. Og jeg mener jo, David han slutter her, eller salmen her, den slutter med at sige, det er jo ikke de ugudelige eller de guddommelige, der går til grunde eller lever i øget. Her der er det faktisk det onde, som taber til sidst. Altså, der er sådan ligesom et overordnet billede, at det her, det slutter. Det er jo ikke de, han siger ikke, det er de ugudelige, der går til grunde, han siger faktisk, det er de ugudeliges vej. Ja. Så det er jo faktisk ondskaben, der forsvinder. Ja. Og når snakker han jo om en positiv dom, hvor han siger, på et tidspunkt, så behøver vi ikke at være bundet af den her materialisme, den her jord. Ja. Der vil der komme et tidspunkt, hvor at der er gjort op med al den ondskab, der findes, og den faktisk ikke eksisterer mere. Ja. Og det er jo der, hvor den slutter på et positivt måde, og så kan man sige, jamen det er jo lykkeligt. Ja. Altså, det er jo også lykkeligt endnu, hvis vi kan kigge frem på, at der kommer en positiv fremtid, uden ondskab og selviskhed og alle de her andre ting, krig. Det er jo noget, der kan give ro i sindet nu og sige, okay, det kan godt være, at det er frygteligt at leve i krig i Ukraine og alle mulige andre steder, men på et tidspunkt, så bliver der jo op med den ondskab, og det bliver godt. Ja. Og det kan være med til at skabe lykke. Mm. Og det kan også give en fred nu, selvom vi ikke har fysisk fred. Mm. Det kan, en fred til at kæmpe imod det, en fred til at være med til at skabe fred. Mm. Ved du hvad, Michael, jeg synes, vi skal faktisk stoppe vores samtale på lige den. Jamen, der fik du lige sådan et opsving i konklusionen. Altså, fordi det er et, ja, nej, jeg skal ikke tilføje noget mere. Jeg synes bare, det er så godt sagt. Og jeg er jo meget glad for, vi er meget glad for, at du også er sammen med os her og lytter med på Kirkekaffe. Hvis du har spørgsmål til os, så må du endelig skrive til os på den mail, som kommer over til i løbet af Webkirkeudsendelsen.
Det er kontakt webkirke.dk, hvis du skulle være i tvivl om det. Og du slipper ikke så let, for Michael, han skal være med mig et par gange til. Så jeg glæder mig til, hvad vi skal tage op en anden gang. Og indtil vi ses igen, så må jeg have det rigtig, rigtig godt.